Aarhus Rundt. Skrothandler Finn Skytte fra Galten ved Aarhus efterhånden kendt i forbindelse med hans momssag. Nu er hans sag blevet den første behandlet i Folketinget. Han bruger utraditionelle metoder for at gøre opmærksom på hans sag. Under behandlingen kørte tre af hans biler rundt i København med store skilte omkring hans krav til skatteministeren. Hans advokat, Niels Lomborg, er ikke i tvivl. Finn vinder over systemet, siger han. Folketingsmedlem Nick Hækkerup fortæller om sagen. Det, der er problemet i den her sag, det er, at miljøministeren fra starten simpelthen har skrevet noget sludder i sin bekendtgørelse. Det var han lang tid om at lave om, 2 år. Da han så endelig fik lavet det om, så var han 3 år om at fortælle, at han havde lavet det om. Og da han så fortalte det, så gik der 1 år mere, før skat forstod det og også lavede det om. Så det vil sige, der går helt fra 2000 til 2006, hvor der gælder nogle forkerte regler i Danmark. Nogle regler, som ikke har hjemme i lovgivningen. Og det dur altså bare ikke. Og hvad er det for nogle regler? Jamen, reglerne går ud på, at Miljøministeriet siger, at hvis du skal have skrotningspenge, så skal du være den sidst indregistrerede ejer af bilen. Men det står der bare ikke noget steder. Det, der står, det er, at du skal bare være den sidste ejer. Og det, Finn Skytte har gjort, det er, at han har været den sidste ejer, selvom han ikke har haft registreringspapirerne på bilen, fordi han har købt den, ligesom man kan købe alt muligt andet herhjemme. For mig at se, at det er usædvanligt, at en sag som min ender med et beslutningsforslag. Jeg mener ikke at have hørt om det før, at en lille mand, han er nået så langt med en sag, der er verserende ved retten, og så laver man omkring proceduren af hans sag. Skatteministeren Kristian Jensen og miljøministeren Troels Lund Poulsen, de har simpelthen ikke opført sig ordentligt. Altså, de har i den grad lavet hånt om hans rettigheder, fordi de ikke kan finde ud af, hvem det er, der sidder med aben. Og debatten ender med, at vi får forslag går i skatteudvalget igen. Men det, der er det mest epokegørende i det, det er faktisk de udtalelser, som skatteministeren kommer med i forbindelse med behandlingen, hvor han nu har den opfattelse, at man kan være ejer i flere forskellige grader af en bil. I det der hans synspunkt på nuværende tidspunkt, at Finn Skytte, han som skrothandler, ikke er ejer af en bil med fuld juridisk råderet over den, når han har købt den. I det, han, når han køber en bil, så kan han ene og alene få bilen skrottet. Han må ikke videre sælge den. Og det er sig selv imponerende af al den stund, at skat de sidste 4-5 år har administreret reglerne således, at Finn han har fået moms fritagelse på de miljøbehandlinger af biler, han har foretaget, og det er godkendt af skat i henhold til skatteministeriet cirkulære, som er udstedt af skatteministeren. Men det mener skatteministeren altså i dag ikke er rigtigt. Det cirkulære, det skal kun gælde for de biler, Finn selv har ejet i en længere periode, altså transportbiler eller andre. Men nu er forslaget gået i skatteudvalget, og så må vi håbe, at de her får fundet en løsning, som kan tilfredsstille andre. Ellers så ser vi frem til at skal afhøre skatteministeren og miljøministeren i landsretten i foråret 2010. Jamen, det er jo forfærdeligt, at det er kommet dertil, hvor det er kommet. Hvis det ikke var fordi, at Finn han var en mand, der i den grad presser på, så havde han jo opgivet for lang tid siden, og så havde han tabt sin ret. Og der var måske masser af andre, som også havde tabt den ret, som i virkeligheden er deres. Ja, jeg føler faktisk, at vores skatteminister blev meget presset. Han ligner en presset mand i den her situation nu. Jeg synes, at der var en rimelig opbakning rundt omkring i de forskellige partier til min sag til at finde en løsning på. Jeg håber jo, at vi på et eller andet tidspunkt får slået hul igennem alt den der magtafgangse, som er omkring regeringen, og de siger, okay, så lad os få undersøgt sagen. Og undersøgelsen viser, at Finn skal have sine penge. Men at undersøgelsen også viser, det er altså ikke sådan her, vi skal være myndigheder. Vi er repræsentanter for borgerne. Vi er der for deres skyld. Det er sgu ikke borgerne, der er der for vores skyld. Jeg bemærkede, at Dansk Folkeparti, Mikkel Dencker, han gik ind for min sag og forstod, at det var en lille mand, der var gået på her. Det var den lille mand, der ret, der var krænket sådan helt alvorligt. Og de andre ordfører, Nick Hækkerup, var meget fin i hans klare mail og til at argumentere tilbage mod skatteministerens usaglige angreb. Den her sag, den viser jo, at det kun er på grund af meget, meget stor vedholdenhed fra Finns side, at der overhovedet er skub i den. Det er jo en mand, der kæmper mod et system, som bliver ved med at afvise, og som bliver ved med at komme med søforklaringer, som bliver ved med at henvise fra den ene til den anden og tilbage igen. Så det er kun med meget, meget stor vedholdenhed, at han kan se frem til på et eller andet tidspunkt Finn at få sin ret. Og det er jo bekymrende, at vi lever i et samfund, hvor myndighederne
kan slippe af sted med sådan nogle streger, alene fordi, at man har tålmodigheden, og alene fordi, man har ressourcerne til det. Det bør være sådan, at myndighederne er der for borgernes skyld. Det er jo ikke sådan, at borgerne er der for skatteministerens skyld, eller for miljøministerens skyld. De er der jo for borgernes skyld, og i den her sag, der har man bare i regeringen fuldstændig glemt det. Andre borgere, der er sikkert masser af andre borgere, som står i situationer, der minder om det, eller som kunne være det samme, eller alt muligt andet. Men realiteten er, at de borgere måske opgiver deres sag, måske aldrig kommer afsted med den, måske ikke får skrevet alle de breve, der skal til, måske drukner det i alt det der, man der også skal hente sig, afløres børn og købes ind og tænke på ferie, og alt det der andet, som hører med til dagligdagen derhjemme, og som betyder, at man tænker, pyt vær med det, så lad dem få fred. Men i virkeligheden har vi brug for sådan nogen som Find, der siger, nej, de skal ikke få fred. Vi har brug for nogen, som siger, det skal altså gå ordentligt til, og som sørger for at holde skatteministeren og miljøministeren og de andre regeringer i ørerne, sådan at vi er sikre på, at dem, der har magten, bliver ved med at opføre sig ordentligt.